Men så ja. det synes jeg er lidt synd, men jeg er sikker på, at de kommer op ja. Allerede næste. Ja, altså især når de har Matic Delage på mål, ikke også? Det er verdens bedste målmand, i min mening. Det... Eller det kan måske diskuteres. Ja, det tænker jeg en lang tid.